Nu skal du se, Aske, vi er ude i Oldemor Ernas sommerhus, og Louis han er ved at stå græs. Og oldefar hjælper ham. Nu går jeg lige en lille tur rundt, så du bedre kan se oldefar. Så du bare se, det er simpelthen så langt det græs her. Så det skal bare ordnes. Se, oldefar han står lige og styrer ledningen. Du ser, der er en lang ledning her. For at Louis ikke skal komme til at klippe ledningen over. Et ordentligt stykke arbejde, han er gang i der. Og så kom Jørgen lige gående. Og der kom helikopter. Se helikopteren. Det var ikke så nemt at se. Det var Louis. Se herovre bagved. Ja, der er nogle andre drenge. Claus, der spiller bold. Og Thijs skal løbe lige herom bag ved huset. Jeg ved ikke lige, hvad han er gang i. Jo, Jonas er også ved at ordne der. Du kan godt se, at der er gang i alle de store drenge her. Der kom Thijs igen. Se gennem vinduet på huset. Der kan du se, at Jonas han er i gang. Hov, nu ser han væk. Hvor du noget at se ham? Vi ser, om han når at komme ud igen. Dejlig solskinsvejr.